der ikke, hvad jeg skal købe. Ops. Så kom jeg. F4. Hey. Hold da kæft, vi har to ingeniører. Ja. Er det allerførste bane? Ja. Nice. Let's go then. Jeg købte den. Vi kan tage alle pengene. Jeps. Hvad er det der? Hvad er det der? Ja, hvad er det der? Fucking duer altså. Dør du? Ja. Fuck. Get that guy. Yes. Vi skal virkelig bare fjerne de der... Det var rigtig nærmest der. Vi misser mange der. Ja, der er nogen af. Pisse min. Vi nåede det. Ja, vi har misset rigtig mange. Yep. Åh, han har en idé. Kræver sig selv. Kritskrækken. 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 Ja. Åh, det går nok. Jo,
Ja.